Ja. Vi sidder her og skal til at spise morgenmad, men det ser ud som om, der sidder en rovfugl, en unge, lige uden for vores køkkenvindue. Den sidder og nyder solen og snakker lidt med sig selv. Kigger sådan lidt mistroisk på mig. Det er meget sjovt, den er virkelig tæt på. Det er lige uden for vores vindue, det her. Jeg har præsteret at gå helt hen fra sofaen og så herhen lige så stille, mens jeg har taget billeder af den. Men den sidder bare og nyder solen. Fordi vores bygning, det er den sidste, så man kan se, hvis man sidder derude, så kan man se ud over hele byen. Det gør den så. Jeg tror, den føler, den har et godt overblik. Den er bare stor. Hold da på en fugl. Nogle gange så kommer der sådan nogle små, jeg ved ikke, musvitter eller gråspurve eller hvad det er. Sådan et par herude. Så sidder de her og hygger sig og hopper lidt rundt og måske venter på noget mad, eller ved jeg. Men aldrig så stor en fugl her, den er jo næsten større end rækværket. Hold da op, mand. Se om jeg kan komme lidt tættere på. Kom til, lille ven. Jeg tror, det er en unge, fordi den stuen er meget pjusket og dunet. Det var Københavns overborgmester Bent Bjerregaard, der sagde det i morges. Men den idé, den er vi slet ikke med på i Esbjerg. Blæser udenfor, men solen skinner. Nej, Esbjergs borgmester Frederik Søstrup synes bestemt ikke om det Bjerregaards forslag. Ja, som nok er sat tæt for politistøtten også udenforudslag. I forgårs har vi også haft en skudepisode her. Ja, i Esbjerg. Skudepisoderne er dog klart